Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Kangaroos. Her har vi fat i en super smart sneakers, lavet den her flotte pink farve med masser af detaljer på. Skoen vejer næsten ingenting og er nem at komme i med en velcro-rem her i toppen og elastik snører ned. Inde i pløsen er der en hemmelig lomme, og der er aftagelige indlægssåler indeni. God fast hælkappe og nogle utrolig bløde såler, som både er stødabsorberende, fleksible og enormt lette. Jeg skal lige være opmærksom på, at skoen er lille i størrelsen. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.